Halløj og velkommen til den magiske julekalender. Jeg skal nu ind og besøge Basim og Cutfather, og Basim skal bestå manddomsprøven. Det kommer måske til at gøre nas, så jeg håber, at han klarer den. Kryds fingre, se med, hvad der sker. Au. Det her er et nummer, som er gået galt for nogle stykker. Kan se? Prøv at mærke. Ikke så rart, vel? Nej. Og det er gået galt. Jeg har en god bekendt, som faktisk har lavet hej-ja igennem. Så nu bestemmer du selv. Nej, det kan jeg ikke med. Okay. Kommer over, du ligger. Ja, mand. Ja. Perfekt. Og så blander du rundt. Bare vi blander. Altså? Altså, jeg kan ikke. Nå, okay. Okay, du skal det. Jeg skal lige huske. Okay. Må jeg vende? Ja, bare vend roligt. Okay. Velkommen. Og så lukker du øjnene og kigger den anden vej. Vi tjekker det. Er det ikke nok? Jo. Er det fint? Eller vil du give den ekstra blander? Måske du blander også, og så kigger vi den anden vej. Ja, ja. Kom. Må jeg gerne løfte på kopperne? Lad mig lige kigge. Må jeg gerne løfte på kopperne? Må jeg gerne bytte om på kopperne? Så er der bare en, der må vide, eller så får jeg sådan nogle muligheder under. Ja. Er det fint? Yes. Yes, cool. Og så kommer du op med hånden. Det er bare, du skal mærke, hvor synes du, det er varmest og koldest. Så du kører bare. Det er det samme. Kom nu, gør det også. Okay, tusker så det er herover faktisk. Det koldeste her? Nå, varmest eller koldeste? Hvad synes du? Hvad føles den varmest for? Den er varmest. Den er varmest? Okay. Skal vi den du, den det er nok fordi vi tætter på lampen. Måske. Så prøver vi. Hvad vil du have? Varm eller kold? Samme. Okay. Nå. Ah! Det er samme! Jeg havde plaster med, er der ingen? Cool. Du sagde bare håndbejde, nu skal du bare føle, mærk efter. Bare mærk efter, føles det varmt eller koldt? Du havde ret. Godt gået, du har forstået. Men